Hej. Man kan sige, at lige for tiden, så er det måske en god idé at styrke sit immunforsvar så meget som muligt. En måde, man kan gøre det på, og det er jo ganske gratis, det er lige at komme ud og gå en tur, som jeg gør her. Stille og roligt får man lige brugt lungerne, og det er med til at styrke selve lungevævet og det immunforsvar, vi har i lungerne. Når man så går lidt til, nu går det lidt opad her for mig. Nogle kalder det også for powerwalk, når man gør sådan noget som det her måske. Så styrker man lige, så går man ned og bruger abdomen eller maven. Og her har vi jo det største antal af immunforsvarsceller. Vi har cirka 80% af immunforsvar, det sætter i maven. Og det får man aktiveret, det får man stabiliseret og stimuleret ved at gå en tur. Så det giver god mening at komme ud og gå en tur. Man får en frisk luft i lungerne. Og jeg har brug for meget luft lige nu, kan man nok høre. Og vi får noget skønt sollys her, som også producerer nogle D-vitaminer og gør, at det er med til at styrke immunforsvaret. Og det er også med til, at man får et lidt bedre humør. Hvis man nu har svært ved det her, at komme ud og gå, så vil jeg prøve at vise dig noget andet, man lige kan gøre. Det du så kan gøre nu her, det er, nu er vi så kommet indendørs her, åbner vinduet, og så får man lige noget frisk luft ind her. Så kan man stille sig op af vindueskarmen her, eller man kan stille sig op af et bord eller noget, der har en vis højde. Tag hænderne sådan her, og så læg dem her. Og så læn sig lidt fremover, sådan der, fordi så åbner man mere op for respiration i hele kroppen. Og så tag nogle dybe vejrtrækninger. Og det skal bare være stille og roligt, og det kan man jo gøre måske op til 30 gange, og det, flere gange om dagen, det vil være rigtig godt at gøre. En anden øvelse, man også kan gøre, det er, at man spidser munden. Laver ligesom sådan en lille trutmund, hvis man kan kalde det sådan. Og så når man trækker vejret ind, og så på udpustning, lægger man lige en hånd på her. Nu prøver vi lige at trække vejret ind. Så når man laver sådan en lige spids af munden, så laver man modstand på lunge og respiration. Så tvinger du lungerne til at arbejde lidt bedre og lidt mere, og det styrker lungerne, og det styrker mellemgulvet. Så jeg håber, at de her små ting kunne måske gøre det lidt nemmere for dig, for din respiration, for din forsvar, at det kan måske blive lidt bedre. Ha' det godt. Tak for nu. Hej.